Naturligt. Nå jo, undskyld. Det er naturligt. Gået til opgaverne med et engagement og en lyst, som har været særlig smitsom. Og det engagement, det skal jeg også fortsætte med. Det er simpelthen, vi skal skole nu. Ja. Nej, det er lige naturligt slip. Naturligt slip. Og det, der kommende år skal bære jer endnu længere frem, det er lige præcis jeres samarbejde om at skabe tryghed og trivsel og glæde for de her fire år. I har udfordret Helle og jeg på mange fede måder. Vi oplever, at vores samarbejde med jer er præget af tillid og respekt. Og frem for alt ærlighed og loyalitet. Og det skal jeg altså tusind tak for. Det værdsætter vi ekstremt meget, både i vores samarbejde med hinanden, og det værdsætter vi på sigt, at det er den måde, vi gerne vil drive ledelse på, også fremover. I gør det også godt. Vi vil gerne overrække nogle priser til jer. Hey. Jeg tænker sig noget med det med arbejdsgirl. Ja. Hvad kunne du tænke dig? Til at omgås flyvende lommelygter. Ja. Det er engangskamera, det duer ikke til. Ja. Og det team, der får prisen for at være bedst til at undgå kolesterolholdigt mad og samle blodkostepinde, er naturligvis. Okay. Kameraet frem, så er der ingen, der siger en skid. Nej, hvor er det? Kom nu!